Så er jeg hjemme igen. Nummer 4, det fjerde gang. Det blev 75 kroner, så jeg kunne godt have købt for 30 kroner mere. Og jeg tror, de tre gange der, det blev 420 kroner. Jeg tror, der var 520-340 kroner. Men det er super godt. Jeg har været fire gange lille nu. Klokken er faktisk også den 1:15. Folk de tror, der er noget galt, siden jeg ikke har uploadet noget video i dag. Men det har jeg ikke, fordi jeg sover altså klokken 2-3 i nat. Jeg ikke sover så godt i nat. Og så er jeg vågnet der før klokken 9, og så har jeg trykket 10 gange på slummerknappen. Så først op klokken 10. Jeg var op lidt over 10, så tænkte jeg, nej, ved du hvad? Inden den der coronavirus-smitten går helt amok, stiger til 40-50.000 næste uge, så cykler jeg lige lidt efter toiletpapir og sådan noget. Det fik jeg også med at kunne tage et par flasker med, og de der køkkenruller var mega billige. Men nu er jeg stadig fire gange, vi har pakket min cykel ned. Jeg vil lige have det ud her. Yes, jeg har pakket en pakke, jeg låst min cykel ned. Eller ind i kælderrummet. Men altså fire køkkenruller, det blev ikke mange penge. De der to dage, det kan jeg lige se. Så jeg kunne hente fire mere, så lige tage et par flasker med. Jeg vil lige tømme mine lommer for. Snokklude og alt muligt mærkeligt. Fordi mine briller dukker, jeg skal tørre mine briller hele tiden, når jeg er inde i butikken, jeg kan ikke se noget. Så lige en, lad os putte en ekstra lommelet ned i jakkelommen her. Så er der klar, og vi fik tømt en skraldepose. Men det er rigtig godt, det er jeg glad for, at jeg fik gjort det. Nå, lad os bare tage en ned i lommen her. Og lige hænge jakken her. Så er det klar til næste gang. Nej, når smitten stiger til 40-50.000 om dagen næste uge, jamen så kan der være 100.000 inden jul, så vi har ikke den store lyst. Har ikke den store lyst til at gå ud og handle en lille. Hvis der er 200.000, der bliver smidt om dagen, eller sådan noget helt vanvittigt. Og hvordan det er i januar og februar, det ved man jo ikke. Så tænk på, jeg godt vil lige have sådan toiletpapir til et halvt års tid og køkkenrulle, så i hvert fald jeg har det. Så fire køkkenrulle, det er kun 31,20 kr. Det koster 7,80 kr. Det var derfor, det blev så billigt, så flæskesvær 13 kroner, saltskruer og bacon snacks og pomfritter. Så det kan jeg godt tage på flasker med. Og så køb 4 køkkenruller med, det kunne jeg gøre i morgen eller over. Yes. Men i hvert fald, jeg kan da tørre mig bag i de næste mange uger, hvad for. Og kunne smage og sådan noget. Nej, det blev 32 kroner, og helt så 4 kroner, det koster 7,80 kr. Så kan vi tage 3-4 flasker med ellers. Så vi gør det på dage, for på dage så kan jeg også se, hvor mange penge der er på den der shoppekredit. Helt præcis, og der er, jeg kan købe kilo pomfrit også eller sådan noget. Jeg har så købt chips. Det gjorde jeg. Sådan så nu kan jeg også købe kilo pomfritter. Yes. Så jeg skal bare pakke de der poser ned her. Jeg plejer at have dem i min fordomme her. Den her net her, så har jeg desværre ikke flyttet 5 kroner. De er super gode. Så jeg har købt lidt mere af dem her. Det er sådan en kraftig plastik, ikke kunne snette eller andet.
de vil være bedre end den plastikpose. Så nu ligger den, hvor de skal ligge her. Vi ser her på toppen, fordi de der pomfri derude krydser. Vi har smidt de rygsækken på plads der. Yes, alt det her skal ikke stå her, men lad os nu bare gøre det for sjov skyld. Vi har brugt så chips her. Og kanoler, lad os lige kanoler ud her. Det her chips må godt stå her for dem. Det er jordler og de skal fryse her. Og så skiftede min t-shirt. Der har jeg den anden der, der er blevet våd. Efter jeg har hældet. Så tager jeg kameraen igen her. Fordi den er gået i stykker, der skal jeg en elastik på. Knækker hele tiden, fordi jeg lægger elastikken dobbelt, den knækker hele tiden. Så jeg kan bruge alle mine elastikker på det. Så nu er der en elastik på. Så nej, jeg tager ikke afsted mere nu, jeg gider ikke mere nu. Men det vil jeg gøre. Så har jeg også købt kiks og sådan noget, så skal jeg lægge derinde, vi skal ind og lægge herinde her. Vi kan putte noget af det der kiks herinde. Men ved du hvad, jeg vil lige have den her t-shirt af. Sådan der. Så lige den der dueblå, jeg ved ikke, marinlyseblå her. Så skal vi have den på her. Så skal jeg have mine gummisko af. Så skal også de her shorts af her. Men vi kan bare lige lægge det der kickskæg lidt der. Lad os bare tage sokkerne af os. Jeg vil så se, bare gå i seng igen. Klokken af, jeg kan lige tage sokkerne af på igen senere. Men jeg vil lige ligge i sengen. Se nyheder eller den her. Nu skal jeg lige have dem af her, lige have mine shorts på. Så ligger jeg her. De er også begyndt at lufte lidt, så de skal også vaskes. Men jeg skal også have fat i noget vaskepulver. Det må jeg huske. Men det kan jeg ikke få for 30 kroner. Jeg skal have fat i noget kulør vaskepulver. Så jeg kan vaske tøj med badekar stadigvæk næste år. Eller her til jul. Min gamle mor handler ikke mad for mig lige nu. Nå, nu er der gået hul i skridtet på min shorts også, men det er lige meget, det er nogen, jeg går med i min lejlighed. Sådan her. Lige få lagt den på plads her. Så det er jeg glad for, at jeg fik ordnet. Så det var bare 4 gange i Lidl. Så det var så toiletpapir til nærmest et halvt år. Så skal jeg lige have min gummisko på plads. Der. Lad os lægge noget op i skabet, kiks og sådan noget.
så er der lukket her. Vi kan også lige vaske hænder også. Det har været 4 gange at røre ved kurve og alt muligt. Lad os bare lige vaske hænder. Inden jeg piller mig for meget i hovedet. Så. Men jeg har masser af håndsæb. Jeg købte jo vildt meget håndsæb. Men jeg bruger det også. Prøv nu stille og rulle det hele. Jo. Altså man bruger alligevel meget på en måned. Altså brød og pålæg. Man bruger alligevel noget jo på 4-5 uger. Jeg bruger noget hele tiden. Jo. Så det var ikke sådan der evigt. Men det der toiletpapir jeg købt. Jeg købte en masse toiletpapir for over 1,5 år siden. Jo. I februar jo, det da jeg startede det video her. Forbereder mig på coronavirus. Men det kan vi også lave en video bagefter det her, men nu lige putte noget af på plads, for nu har jeg så 5 videoer på min kommentarskort. Nu skal jeg lige til at lave en liste, hvor mange jeg har en morgenvideo. Og 4 videohorn, så det skal jeg lige skrive ned nu. Og lige få kunne de der kigge sådan lidt pænt op her. Så købte jeg 8 liters fryseposer til mine tegnesager, så der er sådan lidt rigtig flere af dem. De der kiks, de skal sådan set bare ud i skabet. Det er sådan noget til 5 kroner stykket her. Men jeg begyndte ikke at slæbe cola og sådan noget ned. Men på lige torsdag har Lidl sygt billig saft for 3,70 kroner eller sådan noget. Lad os bare få det kigget op, det der saft. Jeg har jo meget. Ja. Nej, de der til 3,67 kroner eller sådan noget. Så man kan få 10 af dem for 37 kroner. Så der er ikke sådan mere, der skal op. Jeg kan tage positivs. Så en pose flæskesvær derop der. Nej, så har jeg så ikke, jeg har ikke brugt nogen penge af mine bankkontopenge. Af min pension. Yes, lad dem bare være der. Yes, nu begynder det at blive til at skrive ned. Vi har 2 minutter. Fordi nu begynder der at være mange video på mig. Så kan jeg så ikke finde ud af det til sidst. Og et god tirsdag. 2 Lidl Hall. 192. 3 Lidl Hall. 118 kroner. 4 Det var 108 kroner. Vi kan nå 5, det er den vi optager nu her. Ja, det er 75 kroner. Ja, 493 kroner det hele. Så det skal være ny, så kan jeg lave en John venter på bedre tider. Det finder jeg lige ud af. Nu skal lige have en lille pause. Det skal jeg ikke lave. Ja, det finder jeg ud af.